God aften. Det er ved at blive mørkt. Det er sådan lige over frysepunktet derude. 1 grad, og det regner. Så det bliver simpelthen islag. Det bliver simpelthen livsfarligt at ude for. Så klokken er 20.04. Jeg har været Lidl i dag og solgt flasker og sådan noget. Købt Lidl havde sødmælk til 3,5 kroner. Det er jo snart jul og sådan noget sådan. Købt pose kartofler, 1,5 kilo for 15 kroner. Men Netto havde så kartofler 2 kilo for 5 kroner. Men nu har jeg så købt de kartofler. Så har jeg købt 2 glas kartofler på glas på sovskød i Lidl for 5 kroner. Holder så lang tid. De holder så holdt op 4 år, 3 år. Så hvis man er hjemløs og sådan noget, kan man også købe sådan glas, og de koster faktisk kun 8-9 kroner normalt, så det er faktisk billigt nok, så man kan få sådan glas under 10 kroner. Og lige lugen over i en gryde over noget stearinlys, måske blandt et par teskefulde og sådan noget pesto i. Eller et andet glas, sådan nogle tyske pølser. Glas, man kan lige tage et par pølser. Eller sådan en dåse cocktailpølser. Men jeg var forbi Netto. Netto lige tage en Nettos julereklame. Så kunne lige lave en video med det. Jeg har så også lavet rigtig mange videoer i dag. Jeg har lavet rigtig mange videoer de sidste par dage, så jeg faktisk bare gerne selv, men det er jo så også, så lige lave den her. Nu, der er en masse gode billige ting, men jeg mangler ikke noget, og alt er proppet. Gælder så den 17. Det er jo så mandag i dag, så gælder fra lørdag. 2 dage siden, helt til mandag den 26. Glædelig jul til Nettopriser. Det er så 5 kroner. Det er så billigt. Hvis man har plads i sin fryser, kan man købe ja, på meget 20 kilo kartofler for 50 kroner. Man kan købe 20 kilo kartofler, skrælle dem og lægge dem i sådan nogle små fryserbrusser. Det er også billigt. 8 kroner. 1,5 liters. Også med distapøls. 400 gram. Jeg var ved at købe en nu. Smørbrød, jeg er slet ikke. Og flæskesteg. Lidl har også flæskesteg til 10 kroner per halv kilo. Sidste år var det vist 5 kroner. Og billige fløde og sådan noget. Så er der sådan nogle, det er så Lidl Plus priser, det er nogle Lidl Netto Plus app. Det er også super billigt, 5 kroner, men det er sådan nogle tilbud, super billige tilbud, de bruger til for kunder nede i butikken. Når jeg skal se, at få sådan et rødløg, det er for 5 kroner, det er så også billigt. Og appelsiner, 5 kroner. Men deres generelt er mange priser, har de simpelthen også kartofler på glas. 5 kroner, der er 425 gram i det der. Så der også på at købe sådan nogle der. Jeg har lige været ude med noget affald og sådan noget. Ikke affald ting fra mit køkken og sådan noget skralderum, så jeg gad altså ikke at tage afsted igen. Må lige se om de større de glas. Okay, det er det samme. 425 gram frisk hoa potatoes. Det er faktisk billigt nok, hvis man kan få sådan et glas kartofler under 10 kroner. Hvis man er hjemløs, så kan man jo have sådan et par glas i sin rygsæk. I en nødstilfælde kan man jo bare spise dem, som de er der. Bare spise med en gaffel og salt og peber på. Det smager da ikke så godt, som man er sulten, og kan man gøre det. Der er også fiskefiléer. Det er så også billigt. Vi har nogle fiskefiléer. Det er så også billigt. Der er sådan 5 stykker i.
Nej, der er så 4 stykker i, det er så okay. Det er så også kun 400 grams poser. Men Lidl havde sådan nogle halvkilos poser til 20 kroner. Jeg har 2 af dem. Og laks har jeg aldrig sådan rigtig købt. Sild og sådan noget spiser jeg ikke. Spiser ikke sådan noget karrysild, kunne jeg måske godt spise, men køber det ikke. Jeg gider ikke at spise det, hvis jeg kan spise alt muligt andet. Så der er bacon, det er billigt. Lige til at smide på nogle ris. Så man skal altså ikke købe mere, fordi jeg har nærmest tømt min ene kasker lidt. Så det er så også god hygge, det ser sådan risalavang. Det er sådan forskellige oste, det skal man også huske at købe. Sådan noget man ikke plejer at gøre for at prøve noget nyt. Da jeg begyndte på at gøre, når jeg kører hen og Lidl, der køber jeg et eller andet tysk skænke eller sådan noget. Det må være rødvin eller sådan noget. Det er billigt, hvis det er ægte twist. Jeg tror ikke, det er den ægte, den der. Det er ikke den, tror jeg ikke, om det er den ægte twist-chokolade. Muligvis. Også billige chips, men der er jo så bare alt for meget kalorier og fedt i, desværre. Kaffe drikker jeg ikke. Min gamle mor havde sådan noget, det smager godt til medisterpølse, og så en ordentlig klat syltetøj til. Så er der en anden her. Der er så nogen, der spiser and til juleaften. Der spiser jo så ribbenstar eller flæskesteg. Og husk at købe det, der smager faktisk rigtig fint til noget kyllingfilet. Lige stik der på en pande i noget olivenolie. Så man husker at købe sådan nogle. Kan man jo fryse ned også, jo. Og der er en god vin der, burde jeg købe sådan en til min gamle mor. Skulle købe sådan en Grand Reserva der. Nu har jeg altså købt, har brugt mange penge der. Jeg har også haft sådan en der, den fik min gamle mor. Den er sikkert også god, den rom her. Det er sikkert sådan 12 års år, nej, 23 års rom. Den smager fint. Man kan godt sagtens drikke sådan noget rom rent i et lille glas. Specielt hvis det er sådan noget lidt dyre rom. Sådan noget gammeldansk. Jeg kan ikke lide sådan noget. Jeg drikker et besøg fuld og sådan noget. Det er ikke noget, jeg synes ikke, det smager godt. Heller ikke sådan noget der. Men jeg kan godt lide sådan noget glas. Snaps kan jeg godt lide, og noget, der hedder Arnbitter, sådan noget, ja, det vi kalder bitter, sådan en meget stærk en. Gammel dansk kan jeg ikke lide og sådan noget. Men nordsøle kunne jeg vist godt lide. Men nu drikker jeg slet ikke, og det skal jeg heller ikke til at gøre lige nu, ikke mens jeg bor her, så går der helt kage i alting. Så der er også noget krydderier her. Nødder. Det er også billigt nok. En liter olivenolie. Toblerone. Jeg kunne købe sådan en æske der til min gamle mor. En Antoberg til 40 kroner. Men jeg har købt sådan en. Og kaffe, som hun har været forbi her på dage siden, så det har hun fået. Så jeg køber ikke mere nu, fordi det er min kassekredit er næsten tom. Jeg har 0 kroner i januar og februar, så der er bare masser af sukker i. Det er næsten kun sukker. Det er 40-45% er bare sukker i. Så det skal man altså ikke drikke, hvis man har tænkt sig godt på tabe sig. Det tror jeg er til kvinder, de der.
boksersauce. Jeg køber ikke noget med hvide i. Skal være sort. Så er der sådan en lysdims. Så er der sådan nogle affaldssorteringsting. Nå, nu har de 50 stykker, de har tilbudt på deres fyrfærdslys. Jeg kan ikke huske, hvad de... Det er så stadigvæk 50 øre stykke, jamen, så det er jo faktisk bare det normale pris. De er ikke på tilbud, de har kostet 50 øre stykke altid. De der, når jeg har dem pakket ned i min... Jeg har jo testet de der, og de kan sagtens brænde 4 timer. Det er faktisk dem, der brænder billigst per time, jo. Jeg har lavet 50 videoer, hvor jeg tester fyrfærdslys. Fordi i tilfælde af strømmen er skry. Så det er Netos 6 timers lys. Koster 88 øre per styk. Brænder så op 6 timer der. 50 styk, 44 kroner. Og det bliver så 14,7 øre per time. Det er Netos, de der. Det er samme 50 øre per styk, 25 kroner. 50 styk, det er så, du ser, det er 12 øre. 12,5 øre, det er så de billigste. De kan faktisk godt brænde 4 timer. En af dem brændte nærmest 5 timer eller sådan. Så det er de billigste, 12,5 øre per time. Altså, hvis du har en campingvogn og har to og sådan nogle tændt her, så er det altså kun 25 øre i time. De kan lune altså rimelig meget, men så skal man nok være en campingvogn eller sådan. Så de der, men du skal altså heller ikke tænde dem kl. 8 om aftenen, så brænder de altså til kl. 2 nat. De der, jeg har lavet sådan en test, og det er så Netos 10 timers lys her. Hvor markaden, den falder af hele tiden. Lidl har også nogle her. Jeg har som sagt lavet test med dem. Det er så Yamahas også sådan nogle der. 100 stykker 6 timers lys. Lidl har også nogle, og Lidl har kun de der 4 timers lys, også 50 øre styk, men de så brænder så kortere tid. Og det er sådan nogle 10 timers lys, og det er et stykke pap, jeg skal smide. Så det har jeg, det er på grund af elpriser, jeg tænkte på at bare varme, og man kan ikke varme en lejlighed op med stearinlys, det er lidt svært. Så den kan man roligt købe. Jeg har en hel kasse, det ligger hernede. Mit stearinlys køkken er pakket ned her. Så man kan roligt rigtig god lys. Også de her to cola her. Men jeg har med ned at købe... jeg har 6 pakker robrød. Jeg købte pakkerne. Der er ikke mere plads i min fryser. Så plus jeg brugte, der er helt proppet her med brød og boller. Så jeg har også de sidste pølser her et eller andet sted. Jeg prøver helt proppet med robrød, også boller og alt muligt pålæg. Nu, jeg kan ikke komme til jo. Så er også skimpen og sådan nogle her. Dem er der stadigvæk. Og det er der fiskefilet også her. Jeg kan lige spise dem på onsdag. Og så var det Lidl, der havde de her fiskefilet for 20 kroner. Paneret fiskefilet. Så lad os spise fiskefilet. Så er der også alt muligt glas med gamle mor. Også masser af kartofler. Der er også 3 kilo løg. 3 kilo løg. Masser af glas af de der tomate ting. Jeg har slet ikke brugt nogen af dem endnu. Og 10 kilo ris og sådan noget. Dåser der. Og mad her. Nej, det er ikke mad. Det er så ris og popcorn og sådan noget. Det bruger jeg til kamera. Det skal jeg spise med lidt pastaskruer.
hente 108 liter cola, så der er rigelig cola og saftevand. Og herinde er... Nu er der ikke så meget lys, men herinde er der 10 kilo ris. Her der er 10 kilo ris og masser af dåser. Der er 10 kilo ris der. Og masser af dåser og ravioli, og der er to lag her. Så. Og her bruger jeg også som kæmmer det hakket tomatbrød som kæmmerstativ. Det gør jeg også her. Og så stiller jeg kameraet ovenpå her. Sådan der. Nej, det er nogle gode, gode fyrfest. Du skal sagtens købe dem. Så skal man købe de der 6 timers. Det er der nogle gode lys, for det så får man nogle gratis glas. Skulle købe ind i hver farve, for når de brændt færdigt, så kan man bruge de der glas som fyrfadslys. Jeg har faktisk nogle, der jeg lige rådes med nogle ting ud i dag. Så der står faktisk to her, sådan nogle farvede glasting. Så er det sådan til fyrfadslys. Så kunne man faktisk godt købe det, så 3, 4, 5, 6, det er så 120 kroner. Nej, det er så nogle billige protonlyslamper, jeg har ombygget til fyrfadslyslamper, de store der. Jeg har nu lidt dyre, de koster så 300 stykker, sådan en tysk firehands. Koster 270 i den her, så kan man få nogle, der med farver på. De koster 100 mere, så skal jeg købe nogle flere af dem også. Så er der en anden en der. Det er så til petroleum, der står her. De koster så næsten 40 kroner liter. Petroleum, det gør sprit også. Det er til mit... Det er så en brændstofflaske. Jeg har også nogle spritbrænder der til det der tankrige køkken, man også kan bruge til at lave mad, hvis strøm ryger. Så det kunne man godt købe et par stykker der. Fire af dem, ikke den hvide, ikke og heller ikke den der, men det der blå og tre af dem. Brusehoved mangler jeg. Jeg mangler flere batterier. Både de der AA til min lampe der. Så der ligger bare nogle D-batterier, der ligger der. Jeg kan ikke bruge flere penge nu. Og min strøm ryger, har jeg klar med det samme her. D-batterier der, og de store A-batterier her. Og den der virker også. Skal nok nye batterier ind. Så hvis strøm ryger, er det så lige det, jeg lige tænder første omgang, men det er kun få timer. Man skal jo have mange pakker batterier, jo. Yes, men nu har vi ikke mere tid at holde op. Det var billigt, men jeg drikker ikke spiritus. Så, men kartoflerne er sygt billige. Og medisterpølsen er billig. Flæskesteg er billigt. Smør er billigt. Sødmælk. Lidl har sødmælk. Yes, lad os stoppe videoen.